Jamen, jeg er frivillig i fællesværk, fordi jeg gerne vil gøre en forskel for folk, der ikke har nogen steder at være. Og jeg kan godt lide at gøre en forskel for byen også. Få noget liv i byen. Og har altid været den der aktive og kreative person der. Og det håber jeg kan bidrage med her i fællesværket. Og har en genbrugsbutik, som jeg har kørt med i 13-14 år, som jamen, jeg også gerne vil gøre noget for udsatte og gøre noget for andre, end bare lige mig selv. Så derfor synes jeg, at det, man kan være i caféen hver tirsdag, det er hyggeligt og kan snakke med en masse borgere, og folk bare kommer forbi bare for lige at få en sludder for en sladder, ikke også der. Vi har en café, der er åben hver tirsdag fra 16 til 17.30, hvor folk kan komme forbi og få en kop kaffe og bare få en snak, eller jamen, det kan være en del af det frivillige arbejde der også, hvor man bare kan komme, og det er gratis det hele. Alt hvad vi laver er gratis. Vi tager ikke penge for hverken kaffe eller nogen af de ting. Jamen, jeg har en tøjbank, hvor der er genbrugstøj, hvor byens borgere kan komme med deres tøj, deres gode brugte tøj efter årstiden, og så kan de hente noget nyt. Og der er mange børnefamilier her i byen, der benytter sig af det ved, at de har børn i børnehaver, og der skal de jo have masser af skiftetøj ned, så kommer de og henter det, fordi at de behøver ikke købe nyt dertil. Og vi har har også en del udsatte borgere, som jeg har samarbejdet med Dansk Røde Kors, hvor de så kommer og henter noget tøj og